King of Africa. Glæder jeg til at arbejde sammen her til Loge Show? Helt klart. Jeg tror, det bliver pissefedt. Vi er fra forskellige sådan, steder på VG, hvis man kan sige det. Vi arbejder så bare så Vi godt har sammen. bare et bankende hjerte. Symbiose. Ja. Er der nogensinde sket noget indavl mellem jer? Philip, hvad for en rolle tror du kommer til at indtage på selve aften? Jeg tror, at den får rimelig meget fise. Altså, jeg har ikke så mange money in the bank endnu, men William, hvad med dig? Jeg tror, jeg kommer til at være showets fyre. Kommer til at stå med en dirigentstok og bare styre sladdersk gang. Så er der ikke meget at gøre ved det. Så det. Jansby og Philip, hvorfor tror I, at hinanden blev valgt som værter? Jeg tror, at Philip blev valgt, fordi han er så pissegod til at twerke og bare fyre op for festen. Helt klart. Jansby, hun er også okay. Emma, hun har jo en fantastisk personlighed. Jeg vil sige, Emma, hun er så lækker, at hun kan score en munk, hvis hun vil. William, han er rigtig god at have på værtsholdet. Han skaber god energi. Og så det der dollersmil, ikke? Vil jeg sige. Det kan du godt lide. Det er tis i bukserne hver gang. Nå, piger. Hvad siger I så til de to drenge, I har fået som medværter? Altså. Jeg ved ikke, hvis vi gør det helt sjovt ud af dem. Der står dig, mig og Philip. Cirka normalt højder, og normalt i gymnasiet, så står der lille William på 30. William. Han kan ikke engang give alkohol til showet. Philip, han, Ja, altså han tror bare stadig, han er søvn til det muskelen. han render rundt med sine små nymfer, og Kæmpe lyn og... det er vel en god ting. Hvad synes I så om de to piger, I har fået som medværter? Sådan er det jo ikke. Det er ikke også der har valgt den, kan man sige. Men vi ved i hvert fald, hvorfor de blev valgt. I hvert fald Jansby. Korrupt as fuck. Rosjos udvalg. Vært. For slet ikke at starte med Emma. Selvom hun blev stoppet på tide. For opfinderne 9. Nej. Nå, UNA. Undskyld. Man ved ikke, man er ikke helt sikker på, hvad de to der er. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.